har ikke lavet en skid. Det er dig, der har gjort det. Nej. Du har taget din arm ned. Vi tager aldrig det her igen, da. God morgen alle sammen. Det var varm, den der. Ja da, det er kaffe. Du er rigtig grøn i dag, hva'? Ja, og vi skal ud lige om lidt og mødes med Jasmins mor. Det er alle tid siden, vi har set hende. Sidst var i februar, men i anledning af mors dag, som det jo faktisk er i dag. Så har vi simpelthen tænkt os at overraske Jasmins mor med, at vi siger ja til alt, hun spørger om i dag. Der er måske lige en grænse, hvis hun gerne vil måne eller et eller andet. Vi finder ud af det. Jeg skal ikke give hende en fodmassage. Det kan vi sagtens. Min mor, hun bor på Bornholm, og hun er kommet en lang vej, så jeg tror bare, hun har brug for at hygge. Måske shoppe lidt. Så lad os hygge. Og hun ved altså intet om, at hun kan spørge os om alt i dag. Hun tror bare, vi skal vlogge. Og det skal vi jo også. Men der er en lille twister i dag. Der er en twister. Lad os komme afsted. Der kommer hun jo. Ja. Goddag, du. Hygge, hejsa. Hej. Velkommen, Marianne. Ja, tak for. Hvor finder man lige det hul der? Var det en god svar, mor? Udmærket. Altså, ja. Og hvad så skulle jeg bare med komparatorfusen, og det gik så fint. Ja. Ved du, hvad vi skal lave i dag, mor? Overhovedet ikke. Jamen, Marianne, vi skal jo hygge i dag for det første. Ja. Og derudover, så har vi simpelthen bestemt, fordi det er jo mors dag. Det vil sige, at alt, hvad du spørger os om i dag, må vi kun sige ja til. Jeg har brug for et toilet. Det var ikke et spørgsmål. Nå, ja. Kan I køre mig hen til et toilet? Det kan du tro. Ja, selvfølgelig. På vej. Nå, det er sådan, det ikke foregår. Okay. Jamen, jeg har i hvert fald brug for en... Ej, der er politiet. Jeg har brug for en garndeler. En garndeler? Jeg troede, det ville være sådan, jeg vil gerne have en ny mobiltelefon. Nå. Nå, jeg sagde ikke noget. Det bliver dyrt, du gør. Ej, det var sjovt. Til fisketåret. Der er sikkert også toilet, jo. Fisketåret. Ja, selvfølgelig kan vi det. Det er faktisk også lige der, så det er kreativt tænkt, mor. Ja, kreativt tænkt, ja. Så er vi ved fisketåret. Godt nok længe siden, du. Vi skal tage en elevator, ikke? Ja, okay, vi tager elevator. Bøger, noget med noget håndarbejde, hobby og legetøj. Hvor længe var det her ja tak tilbud? Ja tak tilbud. Det er med mors dages ja tak. Det er indtil vi går i seng i aften, tænker jeg. Hold op, vi skal gå i seng i seng. Ja. Jeg tænkte på, om jeg må få noget at spise snart. Ja, selvfølgelig. Ja. Vi skal lige finde et sted, hvor man kan få noget lækkert. Vi kan godt vente, ikke også? Jo, selvfølgelig. Jo. Vi skal vente, ikke også? Ja, det skal vi. Ja, det skal vi. 100 p. Nu skal vi finde en garnspreder. Det lyder som det mærkeligste. Hun udnytter det virkelig, hva'? Wow. Hvad er det, du står og kigger på? Ja, det er jo negle. I could think to have my toenails done. And with some polish. Halløjse. Hun begynder bare at få lavet negle. Hun har ikke engang spurgt os om noget. Det koster 500 kroner. Marianne, du har ikke spurgt om noget endnu. Må jeg godt få en pedikyr med shellac? Ja, en eller anden farve. Of course. Hvis Jasmin godt sidder ved siden af, bare at få et enkelt fodbad. Ja da. Vi kan. Du må godt sidde ved siden af på en stol, hvis det er. Må jeg godt det? Ja. Tak. Tusind tak. Skal vi ikke til Dalle Valle og spise? Jo, vi har kun fået en kop kaffe i dag. Let's go. Skal vi ikke have alle sammen have cool limonade? Jo, vi skal alle sammen have limonade. Hvad med mad egentlig? Vi bestemmer enkeltvis, okay? Så vi må godt selv bestemme det? Ja, det må vi. Det var da sødt. Ja. Hvad skal du have? En kyllingburger. Måske noget laksesalat, tænker jeg. Jeg tror også, jeg skal have en burger. Bækker. Mikael, vil du lige klø mig på ryggen? Ja. Det er dejligt. Nej, det bliver sådan noget tjenester i dag, kan jeg mærke. Lige der ved BH-kanten, ikke? Jasmin, vil du lige søge et bordværs? Bordværs? Alle gode gaver. Skal du synge højere? Så tak til Gud, ja, pris dig Gud for al hans kærlighed. Amen. Halleluja! Tak skal du have.
Mika, kan du lige lave en hurtig TikTok til mig? Kom. Kan lave et eller andet dansshow. Og han skal kloste den, eller hvad? Ja, det skal du. Wow. Jeg bestemmer, hvad du skal gøre. Du følger bare mig, nej, og så filmer nej. Du. Det er mest forfærdeligt, jeg har hørt. Prøv lige at se her. Kom først, så gør vi det her. Ja, og så gør vi sådan her. Ja, det er flot, det der. Og så gør vi sådan der. Hurtigt. Sådan krabber. Må vi godt gå i glitter? Ja da, selvfølgelig må vi det. Se her, hvad vi godt kunne tænke os her. Jeg har allerede taget et par ører. Der er nogle mindre derovre nede, det er ikke der. Så er også lidt. Ja, det er flot. Vi fik at vide, at vi ikke måtte filme ind i glitter, men du fik nogle gode smykker, ikke? Ja, det gjorde jeg. Er du så galt, mand? Det var godt. Der er noget, du gerne vil spørge om, Marianne. Du har allerede ledt os herhen. Kan vi godt komme i normal? Ja. Jasmine? Ja? Kan vi få en is? Ja. Nej, desværre. Jo, hvad siger du? Mikkel, må du ikke? Nå, nej. Ja. Hvad skal det være? I må godt selv bestemme. Jeg skal have en sambitron. Hold nu op, mor. Ja, det er helt vildt. Du har godt nok spurgt om mange ting. Ja, det ved. Og jeg fik ja hele tiden. Ja. Det var dejligt. Ja. Ej, hvor er det varmt. Så varmt. Hvad med is? Det var en god idé, jeg lige fik, ikke? Mega god idé. Mega god idé. Min is er lidt dårlig, men det er fint. Min er god. Min er også god. Ja, det er også i samme sted. Ja. Mika og Jasmine, må jeg godt få dem her? Altså, du lyder seriøst som et lille barn, mor. Men selvfølgelig må du få dem. Det er de. Ja. Ej, hvor fedt, man. Ja. Salsa. Di-da-di-da-da. Ej, hvor er de fede, faktisk. Selvfølgelig strammer det lige lidt der. Det gør sådan noget nyt. Ja, er vi ved at være der, eller hvad? Ja. Hvad er nu det? Må jeg få dem? Hvorfor skal du have to på, mor? Kan lige skal forkæle mig, ikke? Altså, hallo? Ja, jamen, selvfølgelig. Jamen, ja. Dem skal du også have. Ja, det er da klart. Så er vi der. Så er vi der. Må jeg få en kage? Ja. Hvilken? Skal vi prøve at stemme på det? To. Nu. Okay, det var meningen. Vi tager lige op og kære. Ja, det gør vi. I hvert fald. Så er vi kørt hjem af. Det er hårdt at sige ja til alt, hvad sin mor siger. Det kan ikke anbefales. Men du fik købt nogle gode ting, ikke? Åh, oh, det må man sige ja til. Og nu skal vi endda sige hej til Balu. Yeah. Nu. Hej. Hej. Ja, det vil jeg se. Jeg er ellers glad. Vi er hjemme igen. Ikke også, mor? Jo, det er vi i hvert fald. Skal vi ikke tage en kop kaffe ud i haven, sammen med den der jordbærterpen der? Jeg føler ikke, vi har noget andet end at spise i dag, men selvfølgelig jo. Jeg bestemmer, at vi skal have noget kaffe og noget at drikke. Ja. Det er koldt. Ja. Det er ikke nogen fancy sofa, der er på. Ja, er det ikke? Vi vil gerne sige tillykke til alle jeres mødre derude. Husk at fejre dem i dag og give dem en masse kærlighed. Det behøver ikke være igennem gaver, det kan også bare være et kæmpe kram. Okay. Husk at sige til jeres mor, at I elsker dem. Marianne, vi elsker dig. Tak for alle gaverne, og jeg elsker også jer. Og tillykke alle sammen med, at det bliver sommer. Det er fantastisk det her. Hvor er det varmt? Jeg kan næsten ikke være her. Nu har vi fundet vores pool frem, som vi købte sidste år i en eller anden YouTube-video, sikkert, tror jeg. Det er poolen! Var det ikke Baloo, jo? Er det det? Det er en pool til Baloo. Baloo, kom! Baloo! Baloo, kom! Og han er bange for, at du sprøjter vand på ham. Baloo! Åh, Baloo! Baloo, kom her! Baloo! Så, Baloo! Løb væk fra os! Baloo, du ved ikke, hvad det her er. Det er altså bare dejligt vand. Åh, det er helt vildt. Baloo, du skal ikke drikke det. Så Marianne. Ja. Skal vi ikke have noget kage? Jo. Jeg kan godt lide, det er faktisk ikke sådan nogle nederen ting indtil videre. Jeg synes ikke, du har været så nederen. Nej. Det er mere sådan noget, skal vi ind i den her butik nu? Skal vi have noget kage? Men det er også lidt nederen, vi har brugt så mange penge på dig i dag, mor. Er det selvfølgelig nederen? Er det nederen? Det er super nederen. Det er froderen. Det er kongemand. Konge! Det er froderen, og det er konge. Hold da op. Hun er ung hende, Marianne der. By the way, vi har slet ikke snakket om, at min mor hedder Marianne. Er der nogen derude, der også har en mor, der hedder Marianne, så skriv det ned i kommentaren. Eller en datter, der hedder Jasmine. Eller en datter, der hedder Mika. Marianne, hvad er der? Vil du ikke spørge Jasmine, om hun skal lægge sig ned i vandet? Jo. Jasmine, jeg har lige et spørgsmål. Ja? Nu skal du dernede og bade. Bade dernede og få en dukker. Det har jeg faktisk også brug for. Det er fint. Nå, jeg siger ja. Det er beskidt nu. Præcis, det mudder. Ja. Skal jeg lægge dernede? Helt ned. Ej, der er så beskidt. Det gør ikke noget. Det gider ikke. Har du set, hvor beskidt det er, Mikkel? Jeg tror, der er lort i vandet, Jasmine. Du skal lægge dig helt ned. Jo! Godt. Spørg Mika om noget. Ja. Kan du godt spørge ham, om vi kan bleache hans underarmshår, og så farve det pink bagefter? Kan du spørge ham om det? Mika? Jeg har lige et spørgsmål til dig. Nej. Jo, det har jeg lige her. Jeg tænkte på, om vi skulle se på nogle farver til hår. Min hvad? Underarmshår. Min armhulhår. Ja, fordi I skulle gå hen og blive pink. Mika, jeg synes ikke, du siger så meget. Altså, du skal jo sige et ord. Ja. Det skal være pink. Det skal være pink. Min armhulhår. Ja. Vi bleacher dem først. Nej. Hvor skal du hen? Åh, Mika, du kan...
Jamen, vi må så lige købe noget farve så senere. Ja, helt sikkert. Og så gør vi det i aften. Skal vi ikke tage ud til bakken? Hvilken bakke? Bakken. Ikke Tivoli, men bakken. Bakken? Hvad er bakken overhovedet? Jeg ved intet om bakken. Nej, altså ærligt, jeg har ikke været der, siden jeg var 6 år. Er det rigtigt? Hvorfor vil du på bakken? Fordi der kan vi tage Baloo med. Der er sådan flot område, sådan natur. Ja, okay. Og så er der lidt underholdning. Jamen altså, jo. Altså, ja. Det lyder meget hyggeligt egentlig. Jeg tror ikke, Mika magter, men selvfølgelig skal vi på bakken. Ja. Selvfølgelig skal vi på bakken, Mika. Vi skal på bakken, Mika. Hvad nu? Hva? Vi skal på bakken med Baloo. Mor har talt. Mika, du kan ikke blive ved med at flygte. Vi skal sige ja. Ja, selvfølgelig skal vi det. Lad os komme afsted. Ja. Vi kommer afsted til bakken. Ja. Og Baloo er her også. Jeg skal have pink armhulhår. Så vi skal faktisk lige først forbi en Matas. Ja. Købe noget hårfarve til Mikas armhulhår. Og så smutter vi til bakken. Hvad er det for noget? Så har jeg været ind og købt noget farve, Mika, til dig. Og dit hår under armene. Mit hår under armene skal blive den der farve, eller hvad? Ja. Det er shocking pink. Juhu. Så er vi her. Ja, det er skønt, du. Vi er oppe af bakken. Baloo, han er excited. Han elsker at være her. Baloo elsker bakken. Han skal 100% prøve nogle forlystelser. Ikke? Nå, jeg tænkte på, om vi ikke skulle prøve den der mini-basket. Dig og mig, Sasmin. Mini-basket? Ja. Hvad med mig? Ja, du filmer. Du filmer. Ja, ja. Ja, ja. Du holder Baloo i sæt. Ja, det var det, jeg glæder mig til at prøve. Nej, det var Jeg tænkte jeg på, om vil du ikke være sød og spille med mig her? Ja. Mika har bare ventet på, at du vil spørge. Ja, det er godt. Ja. Det gør vi. Vi skal kaste æg i 40 sekunder. Jeg fik kun 7 og 2. Det er okay. Nej, det bestemmer, hvad vi skal lære. Ja, jeg ved det, men det var da meget sjovt. Så er de i gang. 7 bolde hver. Hvor mange point kan de få? Nix. Kom, Maja. Skud så hårdt du kan. Nej, bare sjovt. Jeg skal bare overgå mor, så er jeg glad. Come on! Nej! Nej, mor, du får blod. Nej! Det er jo lidt det der. Okay, Marianne har også på et tal. Det har jeg ikke. 65. Nå, men jeg tager den igen. 120. Nej, så har jeg ikke. Jeg tager de der heldige tal nu. Jeg mærker, den rammer 56. Kom nu. 94. Så er der fritvalg på den nederste hylde hele vejen hen. Yes, man. Ja. Vi vælger den her popcorn. Hey. Jeg vandt en popcorn. Totalt vinder popcorn. Køge, Mika. På vand. Det vil sige, at den har kostet 100 kroner. Ja, det er dyr popcorn. Popcorn. Ja. Ja. Vi har fået samlet 34 point, og du skal have en rygsæk. Med minions, ja. Med minions på, og et slikkepind ned i. Lad os gøre det. Er du glad for den? Ja, den er så sød. Så har jeg lidt til mit barnebarn engang. Et barnebarn? Ja. Mit barnebarn skal aldrig nogensinde have den der rygsæk. Så har vi fundet et sted at spise her udenfor. Og vi sidder lige ved sådan en rutsjebane, som larmer sindssygt meget. Må jeg få en omelet til aftensmad? Ja. Ja, selvfølgelig. Ja. Vi skal da have en toast med tomatost og skinke, vel ikke det? Altså, det er den mærkeligste aftensmad. Ikke noget, jeg har lyst til, men jo, det ja. Så siger vi ja til en toast. Toast. Skal vi have en toast? Kan jeg ikke godt få en mojito? Mojito til mor. Og I skal selvfølgelig have et glas vand, ikke? Jo. Og I kan godt betale, ikke også? Jo. Okay. Jeg har faktisk lyst til det. Jeg synes faktisk, det ser lækkert ud. Jeg synes, det ser så kødligt. Det er da hyggeligt, det her. Det er roder, mand. Glædelig mors dag. Tak. Vil du hente lidt salt til mig? Selvfølgelig. Op igen. Mærkeligt, at der ikke er salt på bordet. Ikke? Tak, tjener. Hvad får man, hvis man krydser en hund med en bussemand? En snotvalp! Nå. Hvad er det største dyr i skoven? Enorm! Hvad sker der for hende, mand? Hun er ved at miste forstand, hun er gået fuldstændig gagak. Så er vi hjemme igen, hva'? Endelig. Jeg tænkte på, må jeg godt få en slikkepind? Jasmine, du bedes venligst hen mig en grøn slikkepind. Ja, selvfølgelig. Kom med. Ja. Tak. Er der andet, du har brug for? En kold Faxe.
Vil du godt åbne den for mig? Tak. Skål. Nej, forresten, jeg vil gerne bede om et glas. Ja. Vil du godt sætte dig ned? Ja, det sker der. Vil du godt slappe af? Ja, godt. Jasmin, vil du godt sætte dig ned? Ja. Må jeg godt sige tak for i dag? Ja, selvfølgelig. Mm. Jeg synes, I har gjort det godt, og jeg siger tak for alt, alle oplevelser, vi har haft sammen. Den der Minion-rygsæk med 10, 12, 13, jeg ved ikke, hvor mange slik det er. Ja, 14, tror jeg. Den har jo kostet sådan noget 400-500 kroner. Ja, det er helt vildt at tænke sig, ikke? Fordi vi har lavet alle de der små spil. Ja. Det er så dumt. Vi er dumme. Ja, okay. Men vi skal lige afslutte aftenen med at gøre noget for dig. Ja. Så når vi har gjort det, Mika, så må hun ikke spørge os om noget ting, og vi skal ikke sige ja til ting. Mere. Nej, så må jeg godt sige nej tak. Jeg kan se det på jer, I er simpelthen lidt ned, altså. Ja, Mika, af med den bluse. Nå. Nå, Mika. Nu er planen simpelthen, at vi først afblejer dem, fordi så bagefter kommer den lyserøde farve til virkelig at sidde fast og blive rigtig skarp og lækker til en rigtig diskant. Farvel til de her smukke armhule hår. Nej, hvad du laver? Faktisk står der, at det ikke må komme i rødderne. I rødderne? Nu skal du jo ikke gøre det. Ja, jo, altså det er jo ikke. Hvorfor er det mig, der skal udsættes for sådan nogle her ting, når vi filmer? Det her, det er så weird. Undskyld til alle jer derude, der ser med. Au. Undskyld. Au. Jeg tager lige noget sølvpapir på. Tager du sølvpapir i mine armhuler? Ja. Ej, Jasmin. Det kommer så meget ikke til at sidde. Det... Så skal du bare sidde der i 30 minutter. Det er det sidste grimmeste, jeg nogensinde har set. Åh, nej. Ah, hvor er det grimt. Jeg brækker mig. Ej, mand. Au. Hvad er det, synes du om mine pinke armhuler? Åh, det er koldt. Hvorfor gør vi det her? Så, hvad siger vi så alle sammen? Yay. Så er det bare et kvarter. Nej, jeg tror faktisk, det er 2 timer, det her, Mika. Bah. Hvor lang tid er det? Halvanden, tror jeg. Nej. Var det ikke et kvarter? Jo, det var nok. Hvad har du lavet? Hvad jeg har lavet? Jeg har ikke lavet en skid. Det er dig, der har gjort det. Nej. Du har taget din arm ned. Jeg kan ikke gå rundt sådan her hele tiden. Hallo? Det der går ikke, Mika. Det går da fint. Det er flot. Nej. Skriv i kommentaren lige nu. Ser jeg godt ud? Eller ser jeg ikke godt ud? Se selv, Jasmin. De skriver, at jeg ser godt ud. Tak. Jeg tager lige et bad, så kommer jeg op i stuen. Så er det endelig resultat her. Bam. Shit, det er så rødt. Det lød så pæk! Nej, den er med pæl i dem. Nu vil jeg ikke have, at den her video handler mere om min armhule hår. Så her kan I se min sidste gang. Tak for det, Marianne. Hvad har vi gang i her? Vi spiller der 30, mand. Jeg er 10. Ikke jeg er 10. Hvis I gør en seng klar i kælderen til Marianne. Det er den klammeste edderkop. Prøv at se. Jo! Har du klaret det? Hvad kommer tøj egentlig? Hvad lige skal jeg Vi skal have et papir under. Jeg har et godt papir. Glædelig jul fra Morten, Mønster, Mika og Tobias. Ja, det kan vi ikke bruge sådan en skid. Okay, du skal have en stille rolig under. Jo! Ej, Mika, pas ned. Vi vil gerne sige tusind tak, fordi I har set med i dag. Det har været en fantastisk dag. Det synes jeg også. Jeg synes, det har været rigtig overvældende. Bing bong! Du. Hvor sjovt, at, at vi skulle sige ja til dig hele dagen. Ja. Skal vi gøre det omvendt i morgen, eller hvordan? Nej, det synes jeg ikke. Det har jeg simpelthen ikke råd til. Men i hvert fald, abonner på vores kanal. Det gør I. Det gør I. Ja. Så hvad skal vi så ellers sige nu? Okay. Vi skal danse det der. Og vi skal danse? Ja, vi skal danse. Er det så nu, eller hvordan? Ja, det er nu. Hej. Hej.